tilbage for at rotere ind. Ned, op, ud langs center. Ned, ned, op, ned, op. Ned, ned, op, ned, op. Ned, ned, op, ned, op. Prøv at tage åndedrættet på, så siger den. Så sidder hele fladen her. Overskud til det, så har man tommelfingeren på her. Så den er ud efter og yderleder ind. Så er der smæk på herinde. På siden, ned her ved square, aflever. Siden, aflever. Så det er et ordentligt smæk, den får nede for basen her, så den folder ud og afleverer derude. Jeg skal stå her, så jeg har plads med skuldre. Jeg er egentlig 90 spænd op ad den side her. Jeg skal have hånden op igen, armen op igen. Jeg kan ikke bare slynge den op. Slipper hoften, sænker skulderen, dropper elbogen. Åbner den op. Køber du der? Så når du siger slipper hoften, du tænker ikke slip fod først, du tænker slip hoften? Det sagde jeg også. Nå, det hørte jeg ikke 15 andre. Okay. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Det er, alt starter med fod efter. Der er fod, der er hofte, der er skulder. Og det er tydeligt nok. Havde den lige en overgang, der havde det skulle man finde ud af. Det er forskellen. Det er det lille. Ja. Den er nødt til at åbne. Hvis du har det her, hvis jeg har Ja, nu opgiver du jo på halvvejs, fordi du havde den jo. Det er rigtigt. Ja. Det drejer for meget for mig ligesom lidt der i dag. Ned. Vi har slippet først, og så lav bevægelse. Vi slipper ikke, når vi er gået i gang. Så er det for sent. Ja. Men det er du, der så lidt mere ud af det. Lidt mere ud af det. Kom på, det er sådan her. Og hvis han forsøger at tryne med eller hans voldelige bag, så kommer han, og du står med den. Der er ikke noget sindssygt. Nej. Der er ikke noget sindssygt. Det er sindssygt dårligt. Det er på vej hen. Det var mere hele kroppen, og ikke bare... Ja, fordi jeg tager mig bare igen, og så trækker du mig først i et stykke. Hvad er det, du skal slippe først? Godt. Det er ikke noget, ja, så udvides sit skukhånd, så den sætter sig her, første knæ og skub. Følgeskridt. Så led venstre, en halv skridt. Sætter sig på to. Når vægten går i, så den nedadgående, sænker skuldrene for den op, lige på. Sætter sig ind i højre, så kommer venstre fod på hæl. Sætter sig helt i højre, der er højre håndlysken. Folder den her igen. Så led højre, så kommer lidt ud venstre. Mod begge fødder, vi har vores midte. Justerer ved at bruge begge hofter. Droppen ned. Det er basen. Det er kroppen, vi har med bare. Så er vi lige over lige. Sætter lige tilbage. Åbner mere end 45 grader. Sætter sig ind i venstre, så roterer fri. Så er det roterer fri, så roterer modsat. Solid venstre, let ud højre og helt. Midten. Justerer.
droppet. Og læn siden vis. Stil tilbage. Åbn op. Bevæg højre. Højre øre og venstre hænder i. Midten dantianhøjde. Brysthøjde. Juster. Skridt til spændt kipper. Først venstre knæskub. Først højre knæskub. Forskel på kort og langt. Det har været i den kort. Vi laver kun et langt nummer. Åbne ned for fødderne efter. Første øvelse skal vi bruge en såkaldt transition, så vi skal have vægten helt over på en side. Vi skal sørge for, at ledene står pænt stakke oven for hinanden. Når vi slår den for anklen, så har knæet forbindelse med foden. Så åbner den. Du skal lige have fat i det også. Men altså, jeg er jo en del af barfodsfolket, så eller hvad hedder det? Så ja. Jeg har kun prøvet og er helt med Det skal gøre med trækant. Det er trækken her først. Og så er det der, det er skubbet. Det er først, der er mig selv. Og så her, her, den her må du gerne have ind til kroppen, tilbage. Og så siger du bare, at kroppen kan tage den med kløden. Ja, ikke løbe væk fra den. Bliv ved kroppen samtidig. Ja, vi prøver at komme igen. Det var sådan noget. så når du Fordi det er jo ikke vægt. Det er først det, du skal overtage til armen. Ja. Du skal hamre hende ind i mellemgulvet. Man må ikke være fysisk. Det må du godt. Jeg må gerne. Jeg går bare ind i en ting. Hvad skal jeg nu?
Der sker noget, ikke? Jamen, det gør det. Ja, Og så har du godt. Inden her vores V-stance, vi er connected, opmærksom toppen af hovedet. Bibeholder den hele tiden, så vi har det lille løft op efter vores såkaldte bajrø. Og så synker vi ned i begge. Tager vi den i højre. Og så åbner den op. Truk mod venstre som førstløsende øvelse. Tilbagefinger ind i midten, justerer højre fod ind. Og ned i begge. Åbning af form. Slipper fødderne. Det er hele tiden op fra fødderne og ned i fødderne. Så vi er nede her, så har vi spændt på buen. Slip trykket, let-tiden i release. Rundt center venstre ind, side venstre åbne højre. Mod begge fødder. Ind i midten har vi bolden. Og let-tiden i releasen, som vi har trykket hele vejen fra fod til fingerspidsen. Forflytning. Solid højre, let ud venstre på helt. Mod begge fødder ved midten. Rundt center ved at bruge begge hofter og bageste fod ind. Fortsæt rotationen, som vi er nede, der har vi droppet. Og så har vi let-tiden i releasen. Afvæv til venstre. Ind i venstre. Og sætter sig op i venstre. Halv skridt højre. Mod begge fødder højre fod i. Rundt center justerer bageste ind. Ned i fødderne har vi droppet. Og efter droppet, så man går holdes mål tilstand, så har vi let-tiden i releasen. Lige på for hoftetaljen. Mod bageste fod. Åbne. Så rollback væk, der 90 tilbage. Retning lige frem for taljen. Mod begge fødder ned og frem, venstre rotat på center. Lægger sig på højre hånd. Helt på plads har vi droppet. Let til release i pres. Sættes tilbage. Åbn op. Mod begge fødder ned og frem. Og let til release i push. Sidder tilbage. Sidde i hoften, sænk skuldrene under den vandret. Ind i venstre. Højre fod ind 90 grader. Fortsæt rotationen med hjørnet. Venstre slut på 2. Sid ind i højre. Vi har aksen her fra højre fod, så solid fra venstre ind. Ud helt i midten. Juster. Droppet. Og let til lige sin pisk. I venstre. Fod ind og skal jeg tænke ned i venstre. Fod ud af raise arms. Ned i venstre arm ned. Sidder ind. Juster højre fod ind. Sidder solid på venstre. Halv skridt højre fod. Nedefra. Lidt til en release i skuldersko. Sidder helt ind i højre. Jeg sidder ned i højre som venstre fod ned i kroppen. Der er ikke nedgående, når den er op til lille træk til venstre. Så vi sløjfer den her, så bare sætter den op i venstre. Højre op, parallelt. Skulders afstand. Ned i fødderne sidder den hånden ved siden, når du lander den nede, så åbner frem med det samme. Begyndelsen af form. Benet 5 på strakt, armen selv op. En næve millimeter. Ned. Vi har spændt på, det er droppet. Let til livlisen, åbner hoften, tænker skuldrene og retter ud. Juster basen. Droppe ned. Og let til livlisen. Stem. Mod begge fødder stadig retning på hjørnet. Juster for basen. Fortsæt med skruer ned, sørg for at få et flere forbindelse. Vi åbner leden og sætter trykket op. Så vi sænker skulderen, kan vi så trykke ud i kamera med helt ud til fingerspidsen. Og forflyt. Halv skridt. Juster. Droppet. Og let til at vise afhver højre med hjørnet. Lige på for fortælling. Mod bagste.
lidt ud på helt begyndelsen. Mod begge fødder. Juster. Droppe. Release din spids. I venstre fod. Jeg sidder i venstre fod ud af hovedet. Venstre. Ned i venstre. Så ind i venstre. Helt over 200 halvskridt. Ned og frem. Og let til release i skulderskål. Sidder helt ind i højre. Hvis jeg sidder nedadgående højre, så venstre fod kommer ind. Åbne op til hvid træningsbredsen. Samle op. Skuldergræsafstand. Led fødderne sidder hånden på siden af låret. Åbning af form. Hele tiden opmærksomhed på den hoved. Raise the spirit. Fuldstændig lethed release. Droppe kortest mulig tid. Fuldstændig velsignet lethed release. Release. Drop. Release.
skuldermassagestrøm parallelt fad. Og ned i hånden. Åbner den op den sidste gang. Og meget gerne blive i eget tempo. Det behøver ikke være mit tempo, sidemandens tempo eller gruppens tempo. Men selv mærke efter, hvad det tager tid til droppet, og hvad tid det må tage i forhold til at få release. Vær sikker på at have releasen helt færdig, før den har forflytningen til næste bevægelse. Træne. Og går venstre ind. Samle op. Skuldersafstand. Ind langs siden. Bliv i samme fornemmelse i modes, som du lukker ned. Åbner venstre fod 45 grader. Sid ind i venstre. Højre fod slå 2. Jeg tager ned i venstre og kontra for højre.